Jeg har været heldig at få noget hjælp på i dag til at gøre lidt ved stalden, løsdriften, hvor hestene i øjeblikket opholder sig ret meget, fordi det er så varmt og der er så mange insekter. Og den trængte til en kærlig hånd, den trængte til at man lige fik sikret nogle af tingene derinde lidt mere, og nogle af murene skal også lige tjekkes og kalkes lidt op. Og nogle af de ting er noget, vi prøver for første gang, for eksempel at kalke. Så det er meget sjovt. Og det er mine børn og en svigersøn. Og så er det fotografens søn og fotografen selv, der er så venlige at hjælpe til. Og hestene hjælper også meget til, for de er også inde i stalden det meste af tiden. Så det er ren hygge, men vi får sandelig også lavet noget. Da vi flyttede ind her for lidt over et år siden, der stod den her stald jo næsten, som man ser den nu. En gammel grisestald, og mange hundrede år gammel, noget af den. Og vi prøvede bare at flytte hestene herind og se, hvordan det ville virke. Og samme dag, der kom hestene og indtog det og var utroligt tilfredse. Og der skulle stort set ikke laves noget om. Der er pladsen til 2 heste. Der er et rigtig godt miljø herinde. Det bliver ikke for varmt og ikke for koldt. Det er tilpas lukket til, at det er beskyttende både om vinteren og om sommeren. De kan gå frit ind og ud fra deres folk, og de kan, som de gør nu, stå lidt hver for sig og spise, og så har de tørv nede i den ende, hvor de også ligger og sover nogle gange, og ellers bare hviler sig. Det vi gør i dag er jo, at vi sætter nogle paller op her, og sætter dem fast, så de virker som et rækværk. Og så får vi lavet en skydelåge herover, så man kan komme ind og ud. Og det får vi så lavet nu på en mere stabil og sikker måde. Og så får vi jo så også lige gjort lidt ved nogle af murene. En ting, der også var her, da vi flyttede ind, det var jo de her pæle. Og først var jeg lidt bekymret for, om hestene kunne finde ud af at gå rundt om dem og ikke slå sig på dem. Især de her firkantede. Men det lærte de jo på en dag, hvordan de skulle manøvrere og også give plads til hinanden. Og denne her nede, det er deres favorit kløpæl. Den bruger de dagligt til at klø sig på. Og det er godt, at den er stærk og solid. Og så nu hvor vi er i gang, så får vi så også sikret sådan en gammel sag som denne her. Den skal limes og sættes op igen. Men den fungerer jo også fint som en luftkanal herinde. Og ja, den deler vi jo også med svalerne. Vi deler jo hele stalden med svalerne. Her er rigtig mange reder. Og svalerne de flyver over og fanger fluer herinde. Det fungerer fint. Og de bliver kun sådan lidt sure på os en gang imellem, når vi forstyrrer dem for meget. Jeg er i gang med at putte noget normalt vand på væggen her, og så kommer der kalkvand bagefter, og så kalk. Men den skal lige være lidt våd, inden man putter kalkvand og kalk på. Jeg er i gang med at blande noget kalkmælk, som vi jo så skal prøve at kalke et par mure med inde i stalden. Så de bliver frisket op og bliver lidt forstærket. Og det er første gang,
Jeg prøver at kalke. Ja, der hvor jeg har lært noget om det, det er en YouTube-video med en murerformand fra den gamle by i Aarhus, der rigtig fint og pædagogisk stod og kalkede en gammel mur derovre og fortalte, at man skal ikke bruge en kalkkost. Nej, man skal skaffe sig en anstryger med grisehår. Det er det eneste, der virker. Frenja og Jora har begge to prøvet flere forskellige måder at være opstaldet på i deres første leveår, før jeg fik dem. Og det er lige fra at stå i staldboks og være på fold, til at gå frit døgnet rundt ude på nogle store områder. Og så er der det indimellem, som kan være en løsdrift ude på en fold, altså et løsdriftsskur. Jeg tror, hvis man kunne spørge Frenja og Jora, hvad de foretræk, så vil de nok foretrække åbne vidder, men samtidig med en rigtig god løsdriftsstald at gå ind i, der kunne beskytte dem. Og det ønske er vi jo på en måde så heldige, at vi kan efterkomme her. De åbne vidder i hvert fald at kigge ud over, og også der til dels i form af deres fold og vandrefold, og så løsdriftsstallen her. Så det ser også godt ud herovre. Ja. Vil du have det? Nej, jeg venter på at tørre det. Okay. Fordi så hører jeg godt humør af. Så skal vi bare have det på, og så nogle skruer. Så vi er i gang med at lave sådan en lille skydelåge ude til stallen. Og så det her, det er rammen til den. Så det vi laver lige nu, og så skal der nogle planker på, og så skal den over og sættes op derovre. Ja, der mangler lige de 3 sider mere. Og nogle sæder og en motor og noget. Ja. Så er der en skydelåge. Sværere fordi skal vi bare lige skrue
holde til en hest. Hvad? Så kan den holde til en hest. Ja. Jeg tager lige og måler her, Andreas. Yes. Ja, 3 meter. 150 meter. Lad os komme en enkelt lige derovre også. Okay. Vil du markere noget, eller lægge en anden pind? Vi tager den fast, og så sætter vi en lille anden pind på. Okay. Står den ned imod nu derovre, hjulet? Ja. Okay. Og det gør det også her. Så hvis du holder den der, så henter jeg lige den anden pind. Så giver vi en lidt rum, synes jeg. Sådan her rigtigt. Prøv at køre den nu, hvis du vil. Bare lige køre den lidt tilbage. Og køre den lidt. Jeg kører den jo meget fint, ikke? Det tror jeg bliver købt godt, det her. Ja. Så kan vi faktisk... så hvis nu jeg lige tager den her af, så kan vi bare køre den tilbage. Så kan du også måske lige tage afplugs og skruer. Skal jeg holde der? Jeg lægger mig herovre. Ja. Der er der fraklip, ikke? Det er okay, det er der, men det er ikke specielt. Kan du godt rykke den lidt? Jeg kan godt rykke den. Skal vi ikke sige det godt? Jeg vil nok have den her. Der. Og rykkede den så? Hvad så, piger? Er I glade? Nu har I fået en ny skydelåg og et fint rækværk af paller og den første kalk på væggene. Det handler ikke om, og det kommer aldrig til at handle om, æstetik, når folk eller stald skal indrettes eller vedligeholdes. Det kommer til at handle om, hvad der er praktisk godt for hestene, og hvad der fungerer for mig, for os, der skal gå omkring dem. Og så gør vi vores erfaringer hen ad vejen. Men sjovt nok ender de enkleste og mest naturlige løsninger jo også med at blive de smukkeste.